Min idé bag projektet er at fylde natur på nogle flasker, som er små forsøg, som har forskellige indhold i sig. Alle ting, jeg har gået og samlet nu her, de bliver behandlet, og så bliver de lagt i hver sin flaske. Så lige så snart, at flaskerne er færdige og forseglet, så er de jo langt fra færdige, men derfra der udvikler de deres eget liv. Og det er det, jeg er interesseret i. Hele den der skabelsesproces med, hvad kommer der først, og hvad sker der på sådan et sted? Altså, så det er sådan ligesom en start på noget, der hverken er eller var, men måske kommer.